navn er Rasmus, og jeg står hernede i Battenstein, hvor vi har vidunderligt vejr. Efter et par hårde, intense træningsdage er vores instruktører endelig begyndt på deres anvejderuddannelse, hvor de næste 10 dage bliver undervist i, hvordan man bliver en rigtig østrigsk skiinstruktør. Lige bag mig, der har de børneundervisning, og når de er færdige med det her 10-dages forløb, så skal de ud på deres destinationer, hvor de kommer til at have en helt fantastisk sæson. Hej så, jeg hedder Martin, og jeg er med Snowmines 2-års kursus. Og i dag der er vi lige startet på anvarteren, og vi har været utrolig meget i Kinderland i dag, hvor vi har lært det basale, altså alt fra at lave pizza, altså ploven, til at køre livet på små, korte bakker. Og forhåbentlig så kommer det her til at gå godt, og så om 2 år, jamen så tager jeg mod Flakkrav, hvor jeg så skal være skiinstruktør, og det glæder jeg mig utrolig meget til. Så det har været en spændende dag, og solen skinner, og alt er godt. Så det er dejligt.